Naja. Tage Buch, hvordan kom Martinus egentlig ind i dit liv i sin tid? Ja, det gjorde han jo. I 1936, der hørte jeg første gang et foredrag om Martinus. Men jeg mødte ikke før Martinus før i 37. Men jeg havde egentlig ikke været søgende. Men jeg er opvokset i et præstehjem, og Gud var aldrig så blevet helt væk fra mig. Men han var ligesom trådt meget i baggrunden. Og vi var nogle unge mennesker, som en halsende stykker, som kom meget sammen og drak noget øl og gik nogle lange ture om søndagen. Og så en dag, vi var spejdere alle sammen. Nogle var grønne spejdere, nogle gule spejdere. Det tog man ikke så tidligt. Men så var der en spejderfører, der sagde, der er nogle foredrag hen på hotellet der. Var det ikke noget for jer? Og der var kun to, der gik med til det. Det var Henning Lau og mig. Vi hørte så et foredrag der, og det var højt forvirrende, synes jeg. Og det er det første omgang med alle disse symboler, og som man ikke ved, hvad betyder, og farverne ved man ikke betyder. Der er ikke noget af det, man rigtig kan få fat på. Men de var i hvert fald tilstrækkeligt interessant til, at vi kom igen. Var det Martinus selv, der talte dengang? Nej, det var Gerner Larsen. Det var Gerner Larsen, ja. Ja. Og det var først, Martinus, det var i Odense, og Martinus kom først til Odense året efter, og holdt, han kom en gang om året, kom han gerne til provinsen, og så holdt han foredrag der, så der mødte jeg ham. Men jeg blev meget hurtigt optaget af det, og jeg tror både 37 og 38 var jeg klint, og for at hjælpe Gerner Larsen i gartneriet, der var gartneri dengang, og han startede meget tidligt om foråret, og han trængte nogen til at give en hånd med. Så jeg tog det op og tog nogle fridage, nogle feriedage, og kom op og deltog i arbejdet. Hvad var dit erhverv dengang? Jeg var i en bank i Odense, ja. Så jeg har været kontormand det meste af livet. Sådan. Ja, men jeg har skiftet meget til en 10-12 forskellige steder har jeg været. Så. Hvad var det så i det der, du oplevede der ved den foredrag, der begyndte at fascinere dig? Ja. Kan du huske det? Nej, det kan jeg sådan set ikke. Bortset fra det, det lød spændende, og det lød som om, at han i hvert fald havde nogle forklaringer, ikke, som kunne tilfredsstille min nysgerrighed og så fylde noget af det, som jeg mere eller mindre bevidst søgte. Og jeg havde jo på et tidspunkt taget afstand fra min fars holdning, og da jeg blev konfirmeret, kan jeg huske, at jeg stod og rødmede på kirkegulvet der i den fine gamle Sankt Knuds Kirke, fordi min far var præsten, der tilspurgte mig, om jeg troede på Gud og sønnen og den hellige ånd og det hele. Og det sagde jeg ja til, men jeg troede ikke på det, og da jeg var meget indskærpet, at det her med lyve, det var ikke nogen god idé, så stod jeg rødmede med det. Så du havde mest lyst til at sige nej, det tror du ikke? Du havde mest lyst til at sige nej? Ja, det havde jeg egentlig, fordi det, men det havde jo ikke virket så godt i kirken der. Så, nå, men det gjorde jeg i hvert fald. Og så de senere år, der tænkte jeg så på, at bare man dog havde levet på Kristi tid, så man vidste, hvad han havde sagt. Fordi man kunne godt mærke, at der var noget forkert. At på den ene side var det meget straffende Gud, og der lå små børn gå til helvede, hvis ikke at de blev døbt. Far blev kaldt ud om natten for at døbe små børn, der så ud til at dø hurtigt, og for at døbe dem, ikke sandt? Vi fik altså alt det der serveret med helvede og fortabelser og alt det der. Så det er jo derfor, det ønske opstod, bare man dog havde. Og det føler jeg virkelig, at den sult eller det ønske, det blev opfyldt. Fordi jeg hørte jo nemlig
Jesu ord, altså forklaret, som de virkelig skulle forklares. Og det har jo været, og det har så været ledetråden hele vejen igennem. Og så har jeg gjort så meget jeg kunne af forskellige praktiske ting, altså hjulpet gerne der, og senere har jeg hjulpet med at starte for eksempel det lille trykkeri, og jeg blev med til at starte engelsk afdelingen, og jeg har været medarbejder i Cosmos i mange år og sådan. Så jeg har på forskellig vis gjort mig nyttig inden for sagen og været en praktisk mand. Sådan. Så, og vi kom jo Martinus meget nær, fordi der var jo ikke ret mange mennesker, der kendte Martinus på det tidspunkt. Bogen var jo udkommet på første gang i 32, sådan, og Cosmos i 33, og jeg kom altså ind i 36. Så der var ikke ret mange mennesker, der var nogle få, der var nogle kredse rundt omkring på. Der har vel været en snes mennesker eller sådan noget i de forskellige provinsbyer rundt omkring. Så det var ikke ret meget. Og derfor lærte man jo hurtigt hinanden at kende, og lærte altså også både Martinus og Gerner at kende dem. Kan du huske det indtryk, Martinus gjorde på dig første gang, du mødte ham? Nej, det er... Altså, det, der virkelig gjorde indtryk på mig, det var nogle gange, jeg tog til København og besøgte dem, da de boede ude på Glans Allé. Det var egentlig Gerner, jeg havde snakket med. Jeg havde gået en lang tur med Gerner. For jeg var en ung mand med mange problemer. For præstesønner, de har en masse problemer, fordi de bliver yderst forvirret i tilværelsen, fordi de får en dårligste mulige start næsten, kan man sige. Ja, det kommer alle an på, hvordan faren er. Men det synes jeg i hvert fald, jeg fik. Og var vi så ved at prøve at snakke med Gerner om, at jeg ikke kunne finde ud af noget. Men da jeg skulle gå der og havde været, så fulgte Martinus mig ud, og han gav mig et stort knus. Og det var jo noget højst usædvanligt, for vi var ikke engang på knus i familien. Så det var højst usædvanligt, at Martinus gav mig et knus. Så på den måde lærte jeg ham, hans virkelig store kærlighed, han ønskede i virkeligheden at knuse så mange mennesker som muligt, ikke sant? Og virkelig være sammen med dem, føle sig et med dem. Jo. Men de forhold, Gerner Larsson og Martinus levede under der i Glans Allé, det var vel meget beskedne forhold? Ja, det var det. Martinus boede først på Joachim Larsens vej, og der har jeg besøgt ham der, for han kom en gang, og jeg skulle hjælpe gerne op i Klint. Det har været der i 37-38, og der rejste jeg så over, og så kørte Martinus mig til Klint, og så der så jeg, hvordan de levede der og da jeg kom tilbage, der hentede Martinus mig også, og så var jeg op, og så serverede han spejlæg og nogle mad, før jeg skulle rejse hjem. Så jeg ved ikke, de boede nok ret beskedent der. De fik to store lejligheder slået sammen, sådan at de kunne bygge en foredragssal. Altså de kunne slå nogle lokaler sammen, sådan de kunne få en foredragssal. Så der fik de... Men de har altid boet beskedent, og de har altid haft meget dårlig økonomi. Så og det var først de allersidste år, at der begyndte at komme bedre økonomi og bedre og større gaver til Martinus Institut. Man har jo talt meget om, at Martinus væremåde i høj grad var overens med det, han talte om. Altså hans måde at være på. Han var jo, som du siger, et meget kærligt menneske. Ja, ja. Oplevede du det under alle forhold? Ja, det gjorde jeg faktisk. Det gjorde jeg. Det var meget sjældent, at han var nødt til at være bestemt. I al almindelighed, så klarede han sig med at sige, jeg ønsker det og det. Og man opfyldte simpelthen Martinus ønsker. Så han behøvede ikke at sige ret meget. Men der var nogle tilfælde, hvor han godt kunne være bestemt. Vi solgte billetter ude på instituttet. Jeg var flyttet til København i 46.
så kom der en mand ud der. Martinus kom efter foredraget ud der på kontoret, og så kom der en mand, og så sagde han, at han mente, at Martinus var en elev af, jeg tror, det var Oscar Wilde, han sagde. Men jeg er ikke helt sikker på det. Men, men det lod Martinus altså ikke gå uportalt hen. Han sagde, jeg er aldeles ikke elev af nogen. Jeg er suveræn, siger han så. Og det fik han at vide et par gange. Sådan, Martinus ville jo ikke have, at man gik rundt og fortalte noget slud om ham. Som hvis han altså kunne gøre noget til at rydde der vejen. Så det gjorde han. Og der kunne han blive meget bestemt, men ikke på nogen som helst måde irriteret eller sådan noget, men altså bare meget bestemt. Jeg er aldeles ikke elev af nogen. Men han var også meget opmærksom på det der med myter. For der kan jo meget let opstå myter omkring sådan et menneske som Martinus. Det er mit indtryk, at det sørger han virkelig for hele tiden at komme til livs. Ja, det gjorde han. Det må du også have oplevet forskellige lejligheder. Jo, og det gjorde han jo også. Han henvendte sig også til Gud, før han skulle holde foredrag, at han måtte sige de rigtige ting, så han ikke blev misforstået, når han skulle tale med mennesker. Det var hele tiden, det var jo bøn til Gud der alt sammen. Han levede fuldstændig i kontakt med Gud hele tiden. Og handlede efter de impulser, han fik. Og det synes jeg er noget meget interessant, og som også er blevet meget tydeligt for mig her på mine gamle dage, det er det her med, hvor vigtigt det er med bønnen. Martinus sagde jo, alt hvad jeg har skrevet, er skrevet i bøn til Gud. Han sagde det, når han gik ture i byen, og det kunne se ud til at blive lidt kompliceret, så bad han en kort bøn. Vær hos mig, siger han så bare. Altså disse tre ord, ikke sant? Vær hos mig. Han var hele tiden i bøn til Gud. Og der har jeg tænkt på, at det er nødvendigt, at vi er konstant i kontakt med Gud. For på samme måde, som det er vigtigt, at vores organer, at de hele tiden er i kontakt med os, at de ikke lige pludselig slapper af, ikke sant? Og ikke er interesseret i os. Men de skal hele tiden være i kontakt, og vores celler skal være i kontakt med os. Og på samme måde skal vi være i kontakt med Gud, derigennem være i kontakt med jordkloden, at vi er levende, vågne celler i den organisme, vi er et led i. Det var Martinus jo også selv meget opmærksom på, altså med hans forhold til mikroverdenen. Hvordan oplevede du det sådan i dagligdagen med netop hans forhold til kroppen og mikroverdenen? Sørgede han for sådan at hvile sig og tage hensyn? Jo, altså med hensyn til hvile og arbejde, der var han meget, det var han meget omhyggelig på. Men det gik helt naturligt for ham alt sammen. Han arbejdede fra kl. 4 om morgenen og så til ved middagstid. Og det gjorde han, fordi han siger, at luften er ren om morgenen. Senere hen på dagen, der er den grumset af alle menneskers irriterede opførsel og alt det stress, der er og sådan. Så han arbejdede der tidligt om morgenen, og så slappede han af om eftermiddagen, eller også arbejdede han med sit fotografi, eller cyklede ture, eller... Og han gik jo meget i biografen, og mest i biografen, ikke så meget i teater. Og han slappede af på den måde, så han havde den der opdeling mellem arbejde og hvile. Og så jo, og der var jo nogle mennesker, der ikke er, og det er muligt, at du har hørt den historie, men i hvert fald, så var der nogle mennesker, der syntes, at han slappede lidt rigeligt af, han gik ture, og han gik i biografen, og gik ud og drak kaffe på restauranter og sådan, med venner og snakkede med dem. Og så sagde de, hvis vi havde dine evner, så ville vi arbejde nat og dag. Men dertil sagde Martinus, jamen så er det nok derfor, I ikke har dem. For det er det, der skal nemlig denne
denne nødvendige afveksling mellem hvile og arbejde. Martinus laver jo selv sin mad ofte. Lad han meget vægt på, hvad han spiste? Altså, bortset fra... jo. Jeg tror så lige, vi skal give et glas vand. Så kører kameraet igen. Tabu, nu talte vi om Martinus' forhold til mikroverdenen. Ja. Hvor meget... nu, jeg tager lige en gang til. Okay, prøv lige at give dig en foto, så kan jeg rette os lige på. Ja. Kører kameraet igen. Tabu, nu talte vi om Martinus' forhold til mikroverdenen. Ja. Hvor meget vægt lagde han på, hvad han spiste? Jo, det gjorde han selvfølgelig. Han spiste meget enkelt. Han godt det i disse simple retter, han havde fået på landet, hvor han boede tidligere som barn. Og, så det var meget enkelt, og det lavede han glad og gerne. Men på sin gamle dag, der fik han nogen til at hjælpe sig. Og det var meget for ham. Og til allersidst fik han jo en butler, eller en housekeeper af en slags. Som så sørger for at lave mad og sådan. Ja. Jo, men ellers så lagde han ikke så forfærdeligt meget vægt på det. Og der er nogle mennesker, der har spurgt om hans livretter og sådan noget. Men man kunne ikke sige, at han havde nogle livretter, fordi han spiste, hvad mennesker sat for ham. Men han var selvfølgelig glad for god mad, det er klart. Og der har jo Sysse lavet meget god mad til Martinus i de sidste år der, de sidste 15 år. Og det værdsatte han så? Ja, det var han glad for. Og han fejrede jo jul hos os der og sådan. Men det kan vi måske tilbage til. Det vender vi tilbage til. Martinus gik jo ofte i sine velmagtsdage lange ture om aftenen og om natten sådan rundt i København. Ja. Hvorfor gjorde han egentlig det, ved du det? Ja, det gjorde han jo det, fordi han ikke rigtig kunne sove. Han gik jo ikke så tidligt i seng som os andre. Og han behøvede jo ikke mere end 4 timer søvn. Og det var jo fordi, han sled ikke på sit nervesystem, sådan som vi andre gør det. Så han havde brug for at røre sig. Og så var han jo glad for at se på folkelivet. Så han gik sin tur i København. Og han var og så på forretninger, og han var især glad for juvelerforretninger, hvor han så på alle disse ædle stene og alt det der. Og jeg er sikker på, han skriver jo om diamanten, hvordan man kan gå ind i diamanten, hvordan den kosmiske vidste kan gå ind i vand. Og jeg er sikker på, at det har han gjort mange gange, når han står og ser på disse her ædle stene der, han er gået ind i disse verdener. Så jo... Men det var folkelivet, og han lærte utrolig meget om det, og det havde han selvfølgelig også benyttet i sin litteratur. Det var han har skrevet for eksempel om hele seksuallivet og alt det der, ikke sant? Han mødte jo luder og alfonser og det alt sammen, ikke sant? Og så det. Og der var også nogen, der henvendte sig til ham af pigerne der. Men han fortæller en historie om, hvordan ude på Gamle Kongevej, at der var en pige, der skråede over til imod ham og alt det her. Men så er der en anden en, der siger, nej, han vil ikke noget. hun kaldte Martinus, fordi Martinus gik sine ture der i byen. Ja, ja, for det er jo interessant at tænke på, at den der store ånd har sådan gået rundt i det mørke København der, sådan om aftenen og nætterne. Sådan. Ja, ja. Men han har nok også talt med forskellige mennesker, han har mødt på sin vej. Ingen tvivl om. Jo, og også hjulpet mennesker, hvor de har kunnet mærke, eller man har kunnet mærke, at de er vanskeligheder, og så har de ligesom stille fået ordnet problemerne. Jeg ved også, der var en gang, der som han var kommet til at tale med, som havde fortalt ham, at hvis han bare kunne låne 20 kroner, så kunne han jeg kan ikke huske, om der var leje eller købe en trækvogn. Og så kunne han hente grøntsager ude på Grøntorvet, og han havde et sted, hvor en port, hvor han kunne stå og sælge dem. Så det drejede sig om det. Det lånte Martinus om disse 20 kroner. Og mange år efter, så
kom Martinus ud i dyrehaven ude i nærheden af Peter Lip. Og der kom så en mand og en kone og et lille barn. Og manden genkendte Martinus og gik jo hen og sagde til mig, at det var mig, du lånte de her 20 kroner. Og at det var gået ham godt der. Så det var meget, jo, Martinus han kom i forbindelse med folk. Han var jo nem til at komme i kontakt med folk. Han var jo jævn og lige til at bramme på. Jeg kunne tale med alle mennesker. Jeg kan huske, at fru Ankerby, læge Ankerbys kone, holdt en gang en tale ved en af Martinus' fødselsdag. Og der kom hun ind på det her med, hvordan Martinus kunne indstille sig på alle mennesker. Hun sagde, jamen det ene øjeblik kan han ligge på gulvet og lege med et barn. Og det næste, så kan han sidde og tale med min gamle mor, ikke sandt? Og så næste øjeblik kan han sidde og tale om åndsvidenskabelige evner. Så altså, hvordan Martinus havde den her bevidsthed, hvor han på en hele tiden kunne indstille sig på andre mennesker. Det synes jeg, det var meget karakteristisk for ham, det der. Men han kunne også indføle sig i menneskers situationer med din tro? Ja, det kunne han jo. Og han jo hjalp jo en masse mennesker, fordi når mennesker havde hørt ham ved foredragene, så blev de klar over, ja, den mand, han må kunne hjælpe mig. Og så bad de om samtaler med ham. Og der var år, hvor han havde cirka 300, og det var ikke bare 5 minutter eller et kvarter. Det var nogle timer, at de fik. Og så derfor det har han så det har været en hver dag i praksis talt et helt år igennem. Jo, og det var gerne om eftermiddagen der, når han havde god tid til det. Jo, han hjalp masser af mennesker i deres ægteskabelige affærer og på andre måder. Jo, for man kan jo sige netop hans beskrivelse af den seksuelle polforvandling, ja, er jo måske noget af det mest centrale, han har skabt. Ja, det er det. Og der kan man jo sige, at netop i den tid, han levede, og i vores tid, ja, kan man jo hjælpe mange mennesker. Mm. Også mange mennesker, hvor polforvandlingen er sådan begyndt, og hvor biseksualitet opstår og sådan noget. Ja, ja. Der er jo mange mennesker, der bliver frygteligt forvirret i sådan en situation. Ja, der er mange, mange konflikter, ja, inden for det område der. Jo, det mærker han meget til. Og hjælp mange mennesker. Også det, han taler om, den der, at vi lever i de ulykkelige ægteskaber zone, ja, ja, det er jo også en stor hjælp, jo, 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 at kunne se det på den, jo, måde. Jo, at man ikke skal forvente sig, at det er idet harmoni til hele. Det kan det ikke være. Martinus var vel selv fuldstændig befriet for seksuelt begær selv? Nej, det tror jeg bestemt ikke, man kan sige. Det er ikke mit indtryk. Men det, han var jo dobbeltpolet, og det betød jo, at han elskede alle mennesker. Og han ville gerne kærtegne mennesker, men det var begrænset, hvor meget han kunne kærtegne. Han siger, jeg har det modsat af andre mennesker. Fordi mennesker, de skal jo holde igen på deres dårlige sider, men jeg skal faktisk holde igen på mine gode sider. Altså på den kærlighed, han gerne ville give udtryk for. Og det kunne han ikke komme til i den udfoldelse, han gerne ville. Så jeg tror, at hans seksualitet gør sig jo hovedsageligt udtryk i at han kunne knuse folk og alt det der, ikke sandt? Men om han har haft noget egentlig seksuelt, hvis det har været, han har haft det, så har det i hvert fald været i meget stilfærdigt, altså meget, meget skjult. Men det betyder jo ikke, at man ikke har noget seksuelt liv, det er, at man er blevet dobbeltpolet. Tværtimod, man har netop lyst til at udfolde sig seksuelt og kærtegne så mange mennesker som muligt. Så det går jo i retning af al kærlighed. Og det er derfor, ægteskaberne, de er i opløsning. Men han skulle jo også passe på, at kvinder ikke misforstod ham. Ja, ja. Fordi det, så kunne der jo opstå, ja, meget, ja, komplicerede situationer. Jo, det var derfor, at han holdt sig jo mere til mænd og til unge mennesker, især for til unge kvinder. Ikke? Fordi der kunne let opstå nogle misforståelser, som du siger. Var han altid i balance? Han blev aldrig vred? Nej, det gjorde han ikke. Det kunne ikke lade sig gøre. Han blev ikke vred. Han var jo
Ja, han var, som du siger, fuldstændig i balance. Det var han. Og han vidste jo, at alting, det er, som det skal være. Og hvis mennesker var ubehagelige overfor ham, eller sådan, jeg mener, det tilgav han gerne. Han sagde en gang, jeg hørte på det, der var en, der bad om undskyldning i en eller anden anledning. Og for mig, så siger han, det er tilgivet på forhånd. Altså, han var i den grad altså klar over menneskers moralske stade og deres dyriske væremåde og alt det der. Så det, der var ikke noget, der undrede ham, så det var tilgivet på forhånd. Så det synes jeg var så godt. Det her, vi andre, vi har det sådan, ikke sandt? At man kan gå nogle dage, ikke sandt, hvor man er sur, ikke sandt, og alt det der. Efterhånden, og sådan har vi haft det i vores ægteskab i hvert fald, at efterhånden, så har man så at få glattet ud i løbet af ganske kort tid, ikke sandt? Og til sidst, så er man kommet på den anden side, hvor man altså ikke kommer ud med sine ubehageligheder, men sørger for at få det løst ind i sig selv, og det ikke kommer til udtryk. Og det, som vi gerne skulle på den samme måde som Martinus, have tilgivet alting på forhånd. Tror du, at Martinus har følt sig ensom i denne mærkelige verden? Ja, det tror jeg absolut, han har. Det tror jeg. Han har følt sig meget en. Det, han kan på en måde også udtrykke for det. Han havde med at spille nogle grammofonplader før sit foredrag i mange år. Og der spillede han er til den plade der, der hedder Jeg er en fremling. Ja, det var en svensker, der sang den. Jeg kan ikke huske, hvad det var, han hed. Men, og det går netop på. Ja, den findes også i den danske salmebog, den der Jeg er en fremmed. Og det er ingen tvivl om, at han følte sig som en fremmed, og havde jo ikke nogen, han virkelig kunne tale med. Men var selvfølgelig glad for dem, der forstod lidt af det, som han fortalte. Men nej, det er rigtigt. Og det skrev han også i breve til os der, at i de julebreve, vi fik, og fødselsdagsbreve, at han var taknemmelig for vi havde sparet ham for mange ensomme timer. Og det er klart, at han måtte være en ensom, og Jesus var ensom, og i det hele taget alle, der hæver sig op over det normale, ikke, så han føler sig ensomme. Men altså, han var jo et glad menneske alligevel. Han var utroligt glad menneske, og han blev interviewet af Edith Ryssel til Berlingske Tidende en gang. Det var i 53, og der siger han sådan, der spørger hun nemlig, er det altid så glad, siger hun. Så siger hun, ja, det er jeg, der siger hun så, for jeg ved jo Guds eksistens, ikke sant? Og jeg kan jo se Guds i alting, og jeg kan ikke huske, hvordan han formulerede det, men altså, det var han. Han var jo glad altid, og det var jo en lise at være sammen med ham. Og når jeg kom til ham, og jeg var fyldt med problemer, og så synes jeg, at nu vil jeg snakke med Martinus om det. Når man kom ind i hans stue, så faldt det hele til jorden, fordi den atmosfære, der var omkring Martinus, det gjorde jo, at man jo, man synes, de var bagateller, altså det er stadig noget, man kan være bekendt at tale om. Ikke sant? Det var jo en vidunderlig atmosfære. Så du har virkelig fået hjælp af Martinus mange gange, så ja. Både direkte og indirekte? Jo, det har jeg bestemt. Jo. Jo, for man kunne tale med ham om. Vi skal lige sætte den her mikrofon på igen. Skal vi se. Så vi går lige. Ja, kom. Tak. Jeg tager helt den.
kører, så... Tage, hvordan foregik en juleaften sammen med Martinus? Hvad foretog I jer? Ja, det var jo næsten... Det var jo næsten Syse, der skulle fortælle lidt om det. Men... jo, det foregik jo, som Martinus har man nok kommet med ved sekstiden, med tro. Og så spiste vi middag, og synes, at det er jo dejlig mad med nødesteg og rødkål og halve æbler med gelé, og der var risalamande og det hele. Det var meget traditionelt i og for sig, bare vegetarisk jo. Så, og det var meget festligt. Og så fik vi så også, så fik man det, Martinus jo lidt tid der bagefter middagen, og vi sad og snakkede lidt, og damerne gik ud og vaskede op og alt det, og når de så kom ind igen, så begyndte man at snakke om julegaver, og der var en helt sofa fuld med julegaver, hvor vi alle sammen havde lagt vores forskellige pakker ind. Og der kom jo en hel del forskellige mennesker i årenes løb. Der var jo Rolf Elving var med nogle gange, og Michael Lim var med mange gange, og Vera Kavling var med. Og Sam har også været med, Sam Sinklersen. Så jo, der var en hel del mennesker. Det Inge Sørensen har været med. Hun er jo død for længst. Og jo, der var i sådan en fast stab, der kom der til julen. Og det var de sidste 15 år, der holdt Martinus jul hos os. Og det var jo dejligt. De står virkelig som nogle ja, milepæle. Eller, jo, det er nogle fine minder, vi har derfra. Jo, og så synes jeg, så vil jeg jo også den der risalamande med mandler i, sådan at der var mandelgaver og alt det der. Og synes jeg var jo listig nok til at sætte skeen sådan lige akkurat, sådan at den kunne ikke, den der tog først, kunne dårligt undgå at få. Og det blev så Martinus, der tog først. Så han fik jo som regel mandelgaven. Og det var ikke, fordi det var store ting. Det var sådan noget som blæksprutten eller sådan noget, som man kunne sidde og kigge i og fornøje sig med. Så jo, så enkelte gange har jeg læst noget fra juleevangeliet eller sådan at der også kom lidt af Martinus egen tanker ind i det. Men ellers havde vi det bare hyggeligt. Og det var ret traditionelt også med, og så fik man noget te og senere og nogle nødder og sådan. Jo, så det var meget festligt. Martinus taler, så vidt jeg husker, om, at der jo går en særlig indstråling i gang omkring juletid. Ja. En særlig kosmisk indstråling og sådan noget. Jo. Var det noget, han talte om med sådan nogle lejligheder? Jo, det tror jeg nok, og det tror også, at man må sige, at han har givet udtryk for det i de artikler, han har skrevet i forbindelse med julen. Altså, jo, der er været en særlig atmosfære omkring julen. Og den nød han i så kolossalt, hvor han gik også sine ture der, da han var yngre, gik han ture og julenat der, og han sagde, at altså, der var noget af den virkelige himmelske atmosfære kom ned på jorden. Der var alle folk fredelige, man havde givet gaver, og alt var fred. Så, men det var kun disse få timer der julenat, hvor der var virkelig fred. Jo, det nød han meget. Det der med altså de forskellige højtider, også påsken, ja, og pinsen, det har han jo også talt om. Ja. Han taler om den der udstråling, der er. Ja, det må han jo på en eller anden måde også have fejret sammen med jer, altså det, der skete der. Ja, ikke så meget påske og sådan noget. Det synes jeg ikke. Nej. Men han holdt jo sine påskeforedrag og sine foredrag i forbindelse med pinsen og alt det der. Men jeg kan ikke sige, at jeg synes ikke, at vi har fejret specielt påsken, andet end at vi har jo nok, hvis han har været i Klint
i påsken, så har vi også nok været deroppe, og så har vi jo været sammen med ham og sådan. Så det var ikke bare jul, vi var sammen, men det var jo også, det var praktisk talt hver uge, og nogle gange flere forskellige gange om ugen, at vi så hinanden. Og jeg havde jo nøgle til Martins lejlighed, og i de senere år, og blev de allersidste år jo hans sekretær der, fordi han jo ikke kunne skrive mere, og han kunne ikke se, og han kunne dårligt høre, og sådan. Så jo, så jeg hjalp ham en hel del på hans gamle dage, det gjorde jeg. Så kunne du mærke, at han støttede sig meget til dig så i disse praktiske sammenhæng? Jo, det gjorde han jo, fordi han var nødt til at have nogen, der støttede. Og, men så fik han jo også Misha, der lavede en masse praktiske ting, og sørgede for maden og alt det der, og sørgede for hans renlighed og alt det der. Så jo, han havde gode hjælper der, det havde han. Ja, for Misha blev jo sådan en slags butler, som du siger, der sørger for, at han kom i bad, og han altså passede hans tøj og hans mad, og var med ham ude. Ja, og købte ind og sådan, ja. Jo, Misha var altid med i de senere år der, når Martins kom over til os. Ja. Jo, det var der mange dejlige år, de der. Du er nok en af dem, der har været tættest på Martinus igennem alle årene. Altså, når vi tager bort ser fra Erik Gerner Larsson. Ja. Jo, jeg var en af dem i hvert fald. Martinus havde jo ikke favoritter sådan, så det var ikke på den måde der. Men jeg hjalp med mange praktiske ting. Og Rolf Elving var der i nogle år der, og jeg kan huske en dag, vi sad og drak te, så da vi var færdige med at drikke te, jeg havde lavet te og serveret den og alt det. Da vi så så ud til at være nogenlunde færdige, så tog jeg kopperne og tekanderne, og så gik ud og vaskede op og sådan. Og så tænkte jeg, da jeg kom derud, og Rolf blev siddende, og så tænkte jeg, ja, du er en Martha, siger jeg så. For nu sidder Rolf ved mesterens fødder, ikke sandt? Og så da jeg kom ind, så siger Martinus, du har Martha-bevidsthed. Han er ligesom, bliver ligesom være klar over det begge to, at det var Martha, der havde været fremme. Men jeg må nu sige, at jeg har ikke alene været Martha, jeg har altså også virkelig fået meget fra Martinus, så jeg har også lyttet til ham. Men jeg havde ikke så mange andre mennesker, som ligesom spurgte ham ud. Det har jeg aldrig gjort. Lad Martinus fortælle. Og det tror jeg også, han var glad for, at han ikke altid skulle interviewe sådan. Men Martinus kunne også mærke, hvad niveau man stod på, hvad det var for ting. Og vi talte jo meget om alle de ting, der hændte i verden. Og han sad sammen med os der den aften, man kunne se på fjernsyn, at de gik rundt op på månen og sådan. Og alt det der, hvor de første gange, de sejlede rundt om månen, det var vist i 69, tror jeg. Og der sad vi jo sammen der, og så taler han om disse ting der, og siger, at de mennesker der, de får i virkeligheden en slags kosmisk glimt, når de ser kloden udefra. Jo. Men han sagde jo ellers, at man ikke kunne, menneskene kan ikke rejse til fremmede planeter, det kan de jo heller ikke. Nej. Uden at de har atmosfæren fra jordkloden med. Nej, de tager jo jordens betingelser med. Det er så godt det kan, ikke sandt? Og når det kunne komme til månen, så skyldes det jo også det, at den er jo tilknyttet jorden, og den har en meget svag tyngdekraft. Så altså, der skulle ikke så meget til at løfte den fra månen igen, den her historie. Og så når den kommer ud, så bliver den jo tiltrukket af jordens tyngdekraft. Så alt det der, det kunne teknikere jo regne ud. Men altså regne ikke med, at man kan komme videre ud i verden. Det arbejder man jo på, men det er jeg ikke sikker på, at man når det. Så.
Hvor meget fulgte Martinus med i, hvad der skete i verden omkring ham? Jo, han så jo fjernsyn, han så jo TV-avisen der hver dag, og hørte jo også radio og sådan. Men han læste ikke aviser, for nej, det var alt for... Det var altså krusningerne på havets overflade, ikke sant? Det interesserede ham ikke. Men han fulgte med, og jeg kan huske det, at vi sad for eksempel og talte om Vietnamkrigen, og der var vi en del mennesker der, så sad og snakkede om det, og vi snakkede frem og tilbage om de forskellige nationer, der var involveret og alt det der. Og da Martinus havde hørt på det tilstrækkeligt længe, så siger han, jamen det er slet ikke det drejede sig om. Det drejede sig om, det er bevidstheds... hvad er det, han sagde? Bevidstheds... en bevidsthedsdannelse, altså det. Og det er altså dette, at der bliver skabt bevidsthed. Altså de mennesker, der bliver involveret, nogen bliver såret, og nogen bliver dræbt, ikke sant? Og nogen får psykiske men, ikke sant? Og alt det der. Vi bliver alle sammen påvirket der. Så altså krigen skulle virkelig blot udvikle mennesker. Og det kunne godt lide lidt kynisk, når han talte om det på den måde. Vi talte en gang om, at Dag Hammarskjöld var blevet skudt ned dernede i Afrika, og Kennedy var blevet myrdet, og Martin Luther King var blevet myrdet, og Dag Hammarskjöld var blevet myrdet. Så vi talte om det der, og så siger Martinus, jamen altså, præsidenter og konger og kejser, de bliver jo indsat af forsynet. Og når de blev fjernet, siger han så er det fordi, hvis de havde fået magt, som de havde agt, så var udviklingen gået for hurtigt. Så havde mennesker ikke fået den udvikling, de skulle have, og de lidelser, de skulle have. Og det kan godt lyde kynisk i første omgang, men det er bare det ved det, at det eneste, der virkelig ændrer os, det er de lidelser og besværligheder, og det er de erfaringer, som vi gør. Og der er ikke noget som helst. Den virkelige viden, det er erfaringer. Og det, vi kan tilhøje os med at læse, det er selvfølgelig udmærket, og det er et godt supplement, og det kan vise os vejen, det kan vejlede os, men altså selve tilværelsen, det er erfaringen, og ikke noget som helst andet. Så det var fuldstændig rigtigt, hvad han siger, at mennesker, de har ikke fået de lidelser, de skulle have. Og det er det, at vi har tidligere været inde på, det er, at det drejer sig om, at der skabes en sult i mennesker. Netop og det er noget, der jo navnet vil komme til at blive skabt her i de følgende år med de krige, der kommer, med de vældige naturkatastrofer, der kommer. Så der bliver skabt en sult, og så bliver der brug for sådan nogle som de her tanker, for de er alt for teoretiske for de fleste mennesker i øjeblikket. Men der skal nok blive brug for dem. En anden ting, jeg tænker på, Martinus har jo oplevet begge de store verdenskrige. Ja. Og det var jo en udløsning af ondskab og pinsel og rædsel. Ja. Og der må man jo der har jeg simpelthen tænkt på, at det må have gjort et voldsomt indtryk på ham. Men han har jo alligevel kunnet se det i det store perspektiv. Ja. Har han talt om Hitler for eksempel? Om Hitler? Om Hitler, ja. Har du? Ja, ikke så meget. Men han har da berørt det også i enkelte artikler. Kan man godt mærke det i enkelte artikler. I de små bøger der kan man godt mærke, at det er lige efter krigen, hvor man taler om diktatur og alt det der. Men han talte jo mere om det, ikke så meget om personen, men om altså det, der skete i forbindelse med alle de gaskamre og alt det der, alt det der frygtelige slagterier. Ja, så... Nej, han var ikke så forfærdelig optaget selv af diktatoren. Det synes jeg ikke. Men det er klart, at det gjorde vældig indtryk på ham, men som det gjorde på alle os andre. Men han var i livbalance, fordi han vidste, at det måske alt det her. Det siger Jesus jo også i Matthæus
kapitel 24, hvor han skriver om de sidste sider, eller hvor han taler om de sidste sider, der siger han nemlig til, i begyndelsen der, forfærdes ikke, til dette må ske, siger han dem. Og det, Martinus vidste, at alt det der, det måtte ske, fordi vi er på vej fra et dyrerige til et menneskerige, og den overgang, den kan aldrig blive særlig harmonisk. Det er den allervoldsomste overgang, der fra det ene rige til det andet, det er den mellem dyr og menneske. Og det kan ikke være gratis at blive menneske. Så det var han fuldt indforstået med, og derfor tog han det jo ikke sådan, det tog ikke spor. Det ændrede ikke sådan noget. Men han var nok klar over, at han var beskyttet under krigen. Fordi han fortalte en lille historie om, hvordan han kom ud på Nørrebrogade en gang og skulle hjem af Hillerødgade og hjem til Mariendalsvej. Det var om aftenen, og det var ret mørkt. Så kommer der lige pludselig en skikkelse frem ved siden af ham, og siger, at de skal ikke gå i Hillerødgade, der er skyderi. Tak skal det have, siger Martinus. Men så undrede Martinus sig over, jamen, hvorfor sagde han det til mig, og ikke til nogen af de andre? Men det gjorde han altså. Og der er altså en eller anden, der har materialiseret sig og gjorde Martinus opmærksom på, at nu skal du passe på, ikke sandt? Så at der blev passet på Martinus hele tiden, det gjorde der. Han var jo også beskyttet på den måde, at han fik tid til at skrive sit værk forholdsvis ugeneret af omgivelserne. Ja, ja. Det gjorde han. Jo, han siger også, at han blev netop født i sådan et land som Danmark, der var tilstrækkeligt materialistisk til, at de ikke interesserede sig noget videre for ham. Fordi han var blevet født i Indien, så var han jo blevet en guru med det samme. Så han har forsøgt at skjule sig så godt han kunne. Det har jeg. Han mødte jo Paul Brunton på et tidspunkt. Ja. Var du med der? Jeg har ikke hilst på Brunton, det tror jeg ikke. Jeg har altid set ham ude i hallen på instituttet, men jeg har ikke været sammen med ham sådan. Det var navnlig fru Ockels, der fik inviteret Paul Brunton, og han boede 3 måneder på instituttet og fik meget undervisning af Martinus der. De fik samtaler hver dag. Og fru Ockels var tolk der, så han gjorde en masse notater, men det har ikke været meningen, at der skulle komme noget særligt ud af det. Han var jo en meget kendt mand, og hvis han var begyndt at skrive Martinus, så var der blevet mere røre omkring Martinus. Så det, der skete, var det, at alle de notater, som Brunton havde i en kuffert, det mistede han på en rejse ned igennem Tyskland. Der mistede han simpelthen. Så det var ikke meningen, at han skulle skrive om Martinus. Men han har da nok haft meget glæde ud af det selv, Brunton. Men altså, der skulle ikke komme noget ud af det. Og det sørger så skæbnen for, at det forsvandt. Ja. Jo, det er meget interessant, når man først begynder at få øje på det, hvor præcis det hele virker. Altså ligesom energierne, når man læser det i kosmisk kemi om, hvordan energierne arbejder fuldstændig præcist. Og hvis der er nogen fejl, så er det fordi, at det er de levende væsener, der misbruger energierne på en eller anden måde, eller bruger dem forkert. Og det hele det virker kolossalt præcist, og det er den præcision, som vi selv skal tilegne os. I tænkning og i hver måde, at man er præcis det, man siger, og det, man gør. Og man gør det i overensstemmelse med lovene. Jo. Talte Martinus ofte om sin barndom, når I var sammen? Jo, det gjorde han, og det gjorde han glad og gerne jo. Jo, for det stod jo som et strålende eventyr for ham. Det her, at han var som en lille dreng der og blev passet og plejet godt af sine plejeforældre der. Og fortalte om sin skolegang og hvordan han på vejen til skole bad til Gud, om han nu måtte kunne sine ting rigtigt og alt det der. Jo, det fortalte han om. Og hvordan han som lille dreng havde også en lille have nede i
i faderens have, ikke sandt? Han havde en lille have for sig selv. Og på tanden, han havde et glas stående, som der havde været nogle blomster i. Og så er der nogle mennesker der gik forbi til et missionsmøde op i skoven. Og der var sådan nogen, der havde lagt et penge i det her glas. Og det kommer Martinus så ind med de her penge og siger til Timon, at der var nogle penge i det her. Ja, jo, men det er nok, fordi det er nok nogen Gud har givet dig, fordi du er sådan en god dreng, siger hun så til ham. Så jo, han fortalte en hel del om det. Også hvordan han så jo der, hvordan teknikken udviklede sig. Jeg kan huske, han sad en gang sammen med os, og så fortæller han, at de havde tælleprost derhjemme, men det blev en gang afløst af en petroleumslampe. Og så siger han, at petroleumslampen var jo en vældig opfindelse. Og det er jo interessant, at han kommer fra tælleprosten og petroleumslampen, og så kan sidde sammen med os og se i fjernsyn mennesker gå rundt på månen. Ikke? Det er jo en kolossalt på de der 90 år, eller hvad, at der sker denne vældige udvikling. Og det bekræfter jo hans egne ord netop, hvor han siger, og det har jeg hørt ham sige, at udviklingen går meget hurtigt. Ja. Altså den, ja, og den går jo med stormskridt nu. Den vil til at gå meget hurtigt. Hele automationen vil jo, og nu internettet og hele den kommunikation, der er med mobiltelefoner og alt det der. Jeg mener, alle jordens mennesker kan komme i forbindelse med hinanden lige meget, hvor de er på kloden. Det er jo, og menneskeheden er jo jordens hjerneceller, så der bliver jo en vældig aktivitet i jordens hjerne. Og derfor må man også indrette sig på livets love nu. Og det er jo det, der nu får man hele konflikten med den og opdager, at man er fuldstændig uoverensstemmelse med livets lovene. Og så bliver der så rettet op på det. Og så kan der først begynde at blive bygget op dette her paradis på jorden, det internationale verdensrige, et fredsrige. Men nu skal vi først have overstået alle ulykkerne. Nu skal først ligesom grunden ryddes for, at der virkelig kan bygges et sundt og kærligt samfund op. Interesserer Martinus sig for moderne teknik som sådan? Ja, det tror jeg nok i nogen grad, men han var jo ikke selv teknisk indstillet sådan, men han kunne jo have sat sig ind i hvad som helst, hvis det var. Men han følte jo alligevel, det måtte han ellers lade medarbejderne om. Så sådan en som Per Bruus Jensen var meget mere interesseret i teknikken, end Martinus var. Men han var da glad for alle disse tekniske fremskridt, der kom. Men de kom jo alle sammen for sent for ham, mange af de ting. Jeg mener, disse fine symboler, som Martinus har tegnet meget præcist. De er jo tegnet med en stor tømmerpasser, disse her, ikke sandt? Hvor han har bundet en ridsefjer på og alt det der, ikke sandt? Han har jo måttet klare sig med meget primitive midler. Først da han ikke havde brug for det mere, så fik han en tegnemaskine, ikke sandt? Som arkitekterne bruger jo. Men det var jo for sent. Han havde tegnet alle sine symboler på det tidspunkt der. Men han var meget glad for at fotografere, ja. Og det er jo interessant, at hvorfor han netop havde valgt en sådan hobby. Ja. Ved du det? Jo, der sagde han jo, at fotografering, det har jeg fået lov til. Altså, hans opgave var meget begrænset. Den var begrænset til, at han skulle skrive denne bog og gøre det bekendt i verden, at nu var der den her bog her. Ikke sådan? Og det var sådan set hans hovedopgave. Men fotograferingen, siger han, det fik jeg lov til, fordi det kunne bruges i min sags tjeneste. Han kunne fotografere hele sagens historie, og han har fotograferet feriebyen efterhånden, som den voksede op, ikke sandt? Og i det hele taget jo sørge for, at de her forskellige ting, de blev fotograferet efterhånden, som det skete. Så fotograferingen fik han lov til. Men sådan noget som at musicere, det fik han ikke lov til. Han var altså glad for at spille på klaver. Det var ikke, fordi han gjorde så forfærdeligt meget uanmænd. Men han,
så opdagede han, en dag han havde siddet og spillet, og så opdagede han jo næste morgen, at han ikke kunne skrive. Og der var altså ligesom energien, den var gået over på den havde han ligesom tømt ud ved hjælp af det der, han havde spillet om aftenen i forvejen. Så der blev han klar over, at hans opgave, den var meget begrænset til det, og det holdt han sig jo til. Så han måtte hele tiden passe på ikke at bruge sine energier til noget, der tog kræfterne? Ja. Han gik ikke ind på andet end det, som var hans opgave, og som kunne tjene hans sag. Det gjorde han. Du har jo været ude at rejse med Martinus. Jo. Du var med i Stonehenge, da han ja, var derovre? Ja, det var jeg, ja. Ja. Hvordan jo. Var det at rejse med Martinus? Jo, det var da en interessant tur. Det var jo en foredragsrejse, fordi sammen ville jeg gerne have Martinus til Paris, men så snakkede vi om det, og så fandt han det ud af, at han kunne gøre nytte i London, og der holdt han sådan nogle foredrag. Ikke sandt? Jeg kan ikke huske, hvad det hed, men jo, der holdt han jo nogle foredrag, og Ben Saxe var tolk der, og der var sammen, og der var så Jo Saxe, og så var der Sys og mig. Og efter foredragen, så lavede vi den der udflugt ned til Stonehenge. Og på det tidspunkt, der kunne man godt gå ind imellem stenen og sådan noget. Jeg har nogle dejlige billeder derfra, og ser Martinus i forhold til de vældige sten der. Så jo, han sagde jo om det, at det var jo et, hvad var det, han sagde? Man sagde, at det var i hvert fald bygget på samme måde, som man byggede pyramiderne, at de er bygget ved åndelige kræfter. Disse vældige sten, det er ikke noget, der er sat op med kraner eller på anden måde. Det er nogen, der er løftet med åndelige kræfter. De er materialiseret og lagt på plads, materialiseret op, hvor de skulle ligge. Så, men det var altså sådan et indvielsesapparat at lige noget i stil med pyramiderne. Så jo, det var da en spændende tur. Men da Martinus var i Indien, der var du ikke med? Nej, nej. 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 Nej, jo, nej. Nej, jeg var kun med på den der tur til London, og så var med nogle ture op til Sindal. Martinus kunne godt lide at komme til Sindal, så der var mange år, hvor han næsten hver år var, om efteråret var oppe i Sindal. Og der var med, det var dengang, der var en båd fra København og så til Aalborg. Så sejlede vi der, og så spiste morgenmad på båden, ikke sant? Og så lejede sammen en bil, og så kørte vi til Sindal. Jo, det var dejlige ture. Jo, der var forresten en interessant oplevelse på vejen. Der en gang var det rigtig dårligt vejr på den rejse, og sammen og jeg, vi lå i en kahyt for os, og Martinus havde en kahyt for sig selv. Og sammen og jeg, vi blev da halvt dårlige, sådan. Så vi var noget blege, da vi mødte op til morgenbordet på færgen der. Men Martinus var frisk som en havørn. Og så forklarede han os, hvordan man skulle te sig. Det havde han jo lært som mariner. Han havde været på en undervandsbåd der. Eller en torpedojager var det måske, ja. Men i hvert fald, han sagde, at man skulle følge båden, i tankerne skulle man følge bådens bevægelse. Det kunne ikke være noget, man ligesom oplevede som om værelset, det bevægede sig. For så var det, man blev sindssyg, eller syg. Men man skulle ligesom følge båden i bølgerne, sådan, så skete der ikke noget. Så jo, så vi blev dårlige, men Martinus, han klarede sig fint. Det er også interessant, at han kunne lide at gå i biografen. Han har jo haft brug for sådan en simpel almindelig adspredelse, ja, ja. Almindelig menneskelig adspredelse. Jo, der, og det skete jo, og der var jo også, dengang var der også mange gode filmer, det er der måske stadigvæk. Men han var virkelig glad for det, han gik mange gange alene i biografen.
Men mange gange var vi også mange, der var sammen med ham. Men han gik tit alene i biografen, og rundt omkring, der lærte de jo at kende ham der på Fasan Bio. Det var der sådan en hed dernede på hjørnet, der bor så lige, og nogle på Fasanvej. Nå, i alle fald, når han ringede derned, så var det meget ofte. Dengang, der var biograferne meget optaget. Og så sagde de, at der var optaget. Og så kunne hun ligesom høre, at det var Martinus' stemme. Damen så siger, ja, er det Martinus? Ja. Nå, jamen, men så havde de en billet til ham alligevel. Jo, han var god kunde hos biograferne. Men han kunne vel først og fremmest lide lystspil, altså mundre film? Jo, men også nogle, mange med problemer i og med konflikter i og sådan. Men ikke så meget med cowboyfilm og alt det her. Det var ikke det. Men jo, han var meget, han kunne godt blive meget rørt, ja, og få tårer i øjnene. Ja, ja. Og så siger han, at det var en god film, siger han, så han fik tårer i øjnene. Jo. Det er jo meget interessant, du også med fotograferingen og filmen, altså billedet som sådan har, det har fascineret ham, altså. Jo, det har det. Ja. Jo, jo. Ja. Jo. Hvordan reagerer han, da fjernsynet kom frem? Kan du huske det? Nå, han fik jo foræret, så han fik jo sådan set alting foræret der. Han fik jo foræret sammen et fjernsyn der. Og jo, det har han jo været glad, det er absolut glad for og optaget af. Og der var også mange gode ting. Det var det virkelig. Så, og vi fik jo også efterhånden et fjernsyn, så når han kom der. Men så havde han selv fået farvefjernsyn, og så syntes han, at vores, det var jo ikke rigtig noget. Så vi blev nødt til at skifte ud til farvefjernsyn. Jeg tror lige, at ja. Vi skifter bånd. Ja, vi skifter bånd, ja. Nu, kan du mere drikke? Ja, tak. Ja, tak. Ja, så tager vi en lille pause her. Ja. Ja. Så kører kameraet igen, og skal vi se, vi har skarpet, det har vi, ja. Godt. Okay. Tabu, nu talte vi om, og vi har begge to hørt Martinus sige, at udviklingen vil gå hurtigere og hurtigere efterhånden, og det har vi jo også set mange eksempler på. Talte han samtidig om, hvad han forestillede sig i fremtiden? Hvordan tingene vil udvikle sig, hvad vi kunne? Nå, jeg ved, han har jo navnet skrevet om det, og selvfølgelig også sagt lidt hele ting om det. Men det er jo navnet 4. kapitel i første del af livets bog, han kommer ind på det. Men han talte jo mere, synes jeg, om den her overgang, og om disse krige, der kommer, og disse vældige omvæltninger, der kommer. Så det var mere det, at den overgangsperiode der, og det er jo også den, vi alle sammen står i, og som vi har noget ud af, og få noget at vide om, hvordan tingene kommer til at gå her. Jo, for jeg har også hørt ham sige, og det sagde han, så vidt jeg husker, ved sin sidste fødselsdag, der talte han jo om, at vi skulle igennem nogle store katastrofer. Nu har vi jo lige set den store katastrofe i det Indiske Ocean, hvor der blev dræbt 100.000 af mennesker. Ja, ja. Så vidt jeg husker, så talte han om, at vi skulle altså igennem nogle krige endnu, ja. før det sådan faldt lidt til ro. Ja, ja. Jo, han har også skrevet om, han skrev en udmærket artikel, nytårsartikel, det er 1934, hvor han, som jo der blev trykt op i bind 4 i symbolbogen, der som symbol nummer 444. Og der skriver han jo netop om, at første verdenskrig og syndfloden, det var jo kun første verdenskrig, der havde været dengang, at verdenskrigen og syndfloden er jo kun bagateller mod det, der vil komme, siger han så. Og han kunne se hele den tekniske udvikling, at den ville jo medføre kolossale katastrofer, fordi når
når teknikken, den her vel, bliver lagt i hænderne på primitive mennesker, siger, så kan man regne ud, hvor forfærdeligt det bliver. Og det har jo også vist sig med atombomber og det hele, ikke sandt? Så jo, men der, det er en fremragende artikel, hvor han ligesom viser altså perspektivet alligevel der, hvor de siger, det, og jo altså taler om det rige, der skal komme ud af det. Det, og det hans foredrag, de endte jo mange gange på den måde, henvise til den tid, hvor der bliver harmoni, hvor mennesker elsker hinanden, og hvor man er som en lille sol for sine omgivelser. Han advarede jo mod atomkraft, så vidt jeg husker. Ja, det gjorde han. Jo, det var navnlig affaldsproblemet. Han siger, der har man jo ligesom taget hul på makrokosmiske energier, og dem kan man ikke styre, og dem kan man altså ikke. Så altså, det var hele det affaldsproblem der, det er en kræftsygdom i jordens organisme, siger han. Så det, men han mente jo slet ikke, at der blev nogen voldsom atomkrig. Det kan godt være, at der bliver nogle få eksplosioner, det ved det ikke. Men han sagde jo, at fra åndelig side kan man altså modvirke det, eller demontere disse atombomber, sådan at de kommer til at lave den ulykke. For hvis de virkelig bliver sluppet løs, så vil det en verdenskatastrofe, hvor mest af menneskeheden vil blive udslettet. Jo. Hans, undskyld, er vi, ja. Kan jeg lige få dig til at bare rykke en lille smule? Godt. Kamera kører igen. Vi har jo også læst om Martinus' tanker omkring den åndelige verden, altså den verden, vi går over i, når vi dør. Ja. Og jeg kan huske, at der var nogen, der sagde engang, at da Mogens Møller døde, som jo stod ham så nær, så sagde han, nu har Mogens det godt. Ja. Var det noget, Martinus talte om en gang imellem, netop kontrasten til den verden, vi lever i, og så den åndelige verden, vi, som jo er vores egentlige hjem? Jo, det har han jo talt om på mange måder. Er det noget sådan specielt, du tænker på? Nej, jeg tænker bare på, at vi er jo ligesom sendt i eksil her. Altså, jordelivet er jo en form for eksil set fra den åndelige verden. Ja. Og man kunne forestille sig, at Martinus, som jo kommer fra de højere verdener, ja, ofte må have længtes tilbage til sit oprindelige hjem. Jo, det er der ingen tvivl om, at han gjorde. Men på den anden side, jeg tror ikke, det var noget, der dominerede hans bevidsthed, fordi han vidste jo, at han havde en opgave, og han vidste jo, at guddommen nok skulle sige til, når han var færdig med sin opgave, og hvornår det var fuldbragt, og hvornår han kunne altså trække sig ud af organismen og komme hjem til sin egen verden. Så selvfølgelig har det været en besværlig for ham at være imellem så primitive mennesker som os, men på den anden side så var han jo på forhånd orienteret om sin opgave og vidste, hvilket miljø han skulle ned i og sådan. Så jo, men selvfølgelig har det været en kedelig opvågen for ham der efterhånden, så man fik sin kosmiske bevidsthed og kunne begynde at se det. Og det fortæller han jo også om det i sine erindringer om, hvordan hvordan det var vanskeligt for ham at være sammen med mennesker, der var syge, fordi han kunne se deres sygdomme, og han kunne blive helt dårlig, fordi hans medfølelseevne den var så stor, så han blev helt dårlig af det. Og det fortæller han om, hvordan han var i sporvognen, hvordan han måtte stå af, ikke sant? Fordi de troede, han var fuld og alt det her. Men han fortalte jo om disse åndelige verdener og overgangen der, og det, der rigtig er, så vidste han jo, at folk, når de var kommet over på den anden side, så havde de det godt. Altså lige snart de var kommet igennem den første svære der, så havde vendt sig lidt til den nye verden, så havde man det godt. Han sagde jo også, at
inden han gik i inkarnation her, så sagde han, kan jeg huske, jeg har fået refereret, han sagde, jeg er blevet skolet godt, inden jeg fik den opgave, som det var at være. Ja, ja, det er rigtigt. Ja, det har jeg også, synes jeg også tit talt om, at, han var blevet skolet og prøvet godt, altså inden han fik den her opgave. Og det er klart, at men selvfølgelig er alle de kosmiske bevidste, de er skolet godt, men han er selvfølgelig blevet indstillet særligt på den her opgave. Jo. Tage, der er en ting, jeg skal spørge dig om, og det er forholdet mellem Martinus og Gerner Larsson, for det har du jo du fulgt på tætteste hold. Jo. Og jeg kan også huske dengang, da der kom det her skisma, altså sent i Gerners liv. Hvorfor opstod det egentlig? Har du fulgt det sådan? Ja, det opstår jo, fordi vi er så primitive, som vi er. Og det der skete jo med Nibelwang, for der var jo også et skisma mellem Nibelwang og Martinus. Og det opstod jo, fordi der var en vis jalousi mellem i anledning af, at Martinus havde taget denne unge mand, Gerner Larsson, ind. Så han var ikke mere end 22. Og det var, han var ganske ubelæst, og han kunne slet ikke se, hvad Martinus skulle bruge sådan en mand til. Men Martinus vidste, at det var den rigtige mand, fordi han havde ligesom fået ham anvist, at her har du den unge mand, du skal være. Gerner Larsson var en udmærket mand, for han kunne altså tale, og han kunne skrive, og han kunne bruge en hammer og en spade, og han kunne tiltrække mennesker, og han kunne smide dem ud igen. Altså Gerner Larsson havde sådan en meget udmærket bevidsthed til den første opgave der. Der var en god hjælper for Martinus i det år. Han var en vældig initiativtager til mange forskellige ting, og gik jo ind i en ildhu for skabelse af feriebyen deroppe og sådan. Men så skete der jo netop det, eller næsten det samme der, at Martinus tager Per Brugs Jensen ind, mens Gerner er i Indien, og tager ham ind og bor, lader ham bo hos sig, og vil altså undervise ham. Og det var så igen en jalousi, der kom der. Og det er så meget menneskeligt, eller rettere sagt jordmenneskeligt, at man bliver jaloux og sådan. Men det var den virkelige, ingen tvivl om, at det var den virkelige årsag til, at der skete dette brud imellem dem. Og han flytter jo der nytår 65, flytter han til Villa Rosenberg i Klint, og viste sig ikke på instituttet siden. Men Martinus var jo nogle gange deroppe, men han befandt sig ikke så godt i den atmosfære deroppe, så de senere år, der holdt han sig ind i København. Indtil Gerner Larsson så var død der. Det er jo interessant, at en mand som Gerner Larsson, der jo vidste så meget om tingenes sammenhæng og var så fantastisk en formidler, at det kunne han altså ikke, og der var en menneskelig begrænsning der. Jo, det er jo det ved det, at det er jo ikke vores vilje, den går jo ikke på vores dagsbevidsthed. Den går jo på vores primitive talenter og egenskaber, som vi har indbygget igennem år millioner. Og de er ikke sådan udryddet. Og derfor så er der altså reminiscenser af det stadigvæk, som ødelægger tilværelsen for os. Og så, jo, det er jo jalousi og misundelse og alt det der. Og det er noget, der præger alligevel situationen også stadigvæk, men ikke nær så dominerende, som det har været der i de der to tilfælde der. Gerne. Gerner vil altså være nummer et. Ja. Ja. Jo. Det skulle alt sammen gå i ham, igennem ham. Og han var meget
jaloux og påpasselig, at der ikke kom, at ikke andre mennesker kom til at betyde noget af nogen slags. Så jo. Men sådan var det desværre. Men Gerner har jo også beskyttet Martinus meget, altså jo, det var i det. Mange år, fordi ja. Han har jo holdt Martinus beskyttet fra omverdenen. Det er netop det. Altså han var virkelig den rigtige mand til den opgave. Det, han kunne alle de ting der på én gang. Altså både sætte nogle studiekredse i gang og tale med folk og inspirere folk og tiltrække folk sådan. Så jo, han var ganske udmærket. Jeg kan huske hans breve, hans kontaktbreve fra 60'erne. Ja. Og jeg kan huske det, som ung mand, at jeg var så begejstret for den måde, han kunne formidle det på. Ja, ja. Og det blev jo ikke mindre af, at jeg hørte hans sidste foredrag i Studenterforeningen, da han havde altså ligesom trukket sig ud af instituttet. Ja. Når han stod der og talte, så det var jo altså en formidler af en sjælden art. Ja. Hvordan havde du det med Gerner igennem jeres lange bekendtskab? Jo, jeg havde det sådan set meget godt, fordi jeg kunne godt indrette mig efter Gerner, og jeg var da inspireret af det, og jeg hjalp ham jo meget, og kom jo også ind i kosmos og alt det der på uden. Så jeg havde det sådan set meget godt med Gerner, men altså senere hen, der var der ikke nogen synderlig harmoni, fordi Gerner forandrede sig jo også meget, og efter han tog op til Klint der, så var han altså ikke helt den samme mand der, for det, han var jo følt alligevel af noget bitterhed og sådan noget, og skuffelse og sådan noget. Han kunne ikke tåle, at andre mennesker kom til at betyde noget, og så han ville jo helst lave sit eget blad og isolere feriebyen der, eller centret der, som noget, som han kunne dominere over, ikke sandt? Og så kunne de passe instituttet derinde, ikke sandt? Og alt det der. Men det var ikke rigtig Martinus cup of tea. Så han fik jo ikke lov til at lave noget blad, men det er trist at se, men det er jo sket mange gange alligevel, at man er inspireret på, når man er ung, man er entusiastisk og alt det der. Og det er en slags forelskelse, og når så man ikke får sine egoistiske ønsker opfyldt, så bliver man skuffet. Og det har man set nogle gange i tidens løb, men det er der ikke noget at gøre ved. Og så må vi jo. Men Gerner havde det jo godt alligevel. Martinus sagde om Gerner der, du snakkede der om Mogens Møller på den anden side, han havde det godt, men det havde Gerner også. Han fik det vældig godt. Og det er ikke spurgt. Martinus sagde, han kunne jo bede til Gud. Han kunne virkelig. Så han har hurtigt fået kontakt med, og lige snart man beder til Gud, så åbner det alt sammen sig. Så det er jo kun så længe, man lukker ned ind i sin egen bevidsthed. Ikke sådan? Så er det mørkt, men der kommer jo hurtigt lys. Jo, for i det øjeblik, man beder om hjælp, når man går på et åndeligt plan, så får man det jo. Jo, og det er det ved det, at vi er jo alle sammen elskede af Gud, uden hensyn til, om vi er primitive eller hvad vi er. Så det gør ikke så forfærdeligt meget. Vi står på de stadier, som vi står på, og det må vi finde os i, og det kan være kedeligt nok at se sin egen primitivitet en gang imellem, når den sådan stikker frem. Men altså, det er som det er, og livet det er jo ganske vidunderligt, altså, når man først får set på det, at vi står alle sammen på et eller andet trin, på den lange udviklingsstige. Nogen er under os i udvikling, og dem skal vi helst hjælpe og støtte alt det, vi kan. Og så er der nogen, der er over os i udvikling, og dem kan vi lære af og beundre, ikke sant? Og alt det der. Og sådan er det, og sådan vil det hele tiden være, lige meget hvor langt vi kommer op på stigen. Ja, når vi kommer op til den kosmiske bevidsthed, så er vi jo lige alle sammen jo. Men altså foreløbig, så står vi et eller andet sted på den der stige, og det er udmærket jo.
Og vi får jo hele tiden, jeg mærker meget på mine gamle dage, hvordan man får hjælp hele tiden. Hvordan man, altså de ønsker, som man har, dem får man opfyldt. Og de små, i de daglige små ting, hvor tingene er vanskelige, og man som beder en bøn, så ordner det sig. Det er så kolossal hjælp, som vi har fået. Det er det. Så jeg føler mig i den grad omgivet af Guds kærlighed. Det må jeg sige, jeg gør. Og du beder altid bønnen, skal ikke min, men din vilje. Ja, det gør jeg. Sig mig, hele den der sag med Gerner i sin tid, hvordan reagerede Martinus på det? Blev han vemodig over det? Nej, Martinus har selvfølgelig været ked af at se sådan en medarbejder, og skulle skilles frem på den måde der. Og på en måde har han jo også skilt frem Per Brug Jensen på samme måde, for der var jo også sådan et, der blev alligevel et dårligt forhold mellem det sidste, så han måtte flytte ud fra lejligheden der. Men Martinus tog det meget roligt, fordi han vidste jo, at mennesker er sådan, ikke sandt? Og de har en vis begejstring, og man har sin kulmination, ikke sandt? Og så har man nedgangsperiode, og sådan har vi det alle sammen, sådan set. Så der er egentlig ikke noget. Nej, Martinus var ganske rolig. Han vidste, at Guds vilje, det sker, og han vidste, hvor at vi skulle vokse, og vi måtte gøre alle de fejl, som vi er prædestineret til at gøre. Der var ikke noget. Nej, han tog meget roligt på det alt sammen. Det gjorde han. Men selvfølgelig har jeg været ked af ham. Også ked af, for eksempel, da Rolf Elving rejste fra ham og til Göteborg. Men det var ikke, der var ikke noget brud mellem Martinus og Rolf. Det har der aldrig været. Rolf har tæt forbindelse med Martinus, efter han var rejst til Göteborg, og talte tit med ham i telefonen, og han kom herned en gang i måneden, ikke, så han har besøgt Martinus. Så der var god harmoni mellem ham og Martinus hele tiden. Jo, jeg vil spørge dig om, Tage. Du var jo, var du ikke med i rådet i de sidste år? Med i rådet? Med i rådet, ja. Nej, det har jeg aldrig. Det har du aldrig været. Nej. Nej. Nej, jeg har heller aldrig ønsket det. Og jeg tror heller ikke, jeg egner mig til dem, fordi jeg kom til at se mig meget anderledes på tingene end mange af dem. De var meget konservative og meget traditionelle i deres måde at styre tingene på, det rådet var. Og nej, jeg har haft en vis, desværre kan man måske sige, en vis afstand til det rådet. Jeg har jo været med i det, der hedder samarbejdsudvalget. Og det var faktisk noget, som vi startede derhjemme i Vandløse, som en modvægt mod Gerner Larsens ene herredømme. Så samledes Ib Schleicher og Henning Lau og Per Brug Jensen og Rossen. Vi samledes hjemme hos os, og vi prøvede, hvad kan vi lave, ikke sandt? Og hvad kan vi få til, hvad kan vi få op at stå? Og så, når det hørte Gerner Larsen om, og han synes jo, at det var en børnehave, så videre. Men så hørte Martinus jo også om det, og så siger han, kan jeg ikke få lov at være med? Jo, det kunne da. Så det var vi jo kun glade for. Så kom han med det, og så dengang Gerner rejste fra instituttet, så flyttede hele historien over på instituttet, og så kom der også flere medarbejdere med. Jeg var jo inde på, det var det med... Det var med samarbejdsudvalget. Jeg tænker på, at du må også i det samarbejdsudvalg have talt meget med Martinus om sagen efter hans bortgang. Jo. Det må have ligget ham på sinde meget, hvordan det skulle gå videre. Jo, det er der ingen tvivl om, der har gjort. Men der er det ved det, at efterhånden så er jeg blevet klar over, at Martinus måtte jo forlade det og overlade det til primitive mennesker, og så håbe det bedste.
og så vide, at disse tanker, de var kommet ud i verden. Det havde han selv sørget for. Han havde skrevet bøgerne, og han havde sørget for at henvende sig til Borgens Forlag, og han havde personligt tegnet omslaget, og så inviterer han Jarl Borgen hen og får stillet bøgerne op på ræd og række, og hvor Borgen troede, at det kun var den lille bog, der introduktionsbogen, der drejede sig om. Men så får han præsenteret de her cirka 40 bøger, ikke sant? At det er dem, der drejer sig om, og om at det vil han gerne have ud under det tredje testament. Og det er Borgen jo nok været noget overrasket over, men han har i hvert fald gået med på ideen. Og det er selvfølgelig også at styre af guddommen, altså, at der var et forlag, som ville tage sig af det. Og så fik Martinus ikke selv lov at se bogen udkomme, men den kom ud i 24. november 81, hvor han var død den 8. marts i samme år. Men Martinus havde fået plantet det ned her, og det var han klar over, at det skal nok, der skal nok komme de rigtige mennesker, de skal nok blive tiltrukket efterhånden, og det skal nok rense sig ud efterhånden, det der ikke var rigtigt. Det er jo en udviklingsspørgsmål for de enkelte mennesker, og der findes ikke nogen fuldkomne mennesker i øjeblikket, så altså, man må nøjes med de fuldkomne. Det sagde Martinus også om det, når der var en, der talte om rådet der, og så siger Martinus, ja, jeg må nøjes med de mennesker, som guddommen, de redskaber, guddommen giver mig. Og det var han helt indforstået med, at man måtte overlade det her til de mennesker, der var. Og så måtte vi se og snakke om det, og se at få det så bedst ud af det. Og det forsøger jo de der på bedste måde ind på instituttet, så godt det kan. Og så går Jan Langekær i Brøndby, gør det så godt han kan. Og så går Rolf det i Göteborg, så godt han kan. Og Sigge Vesterlund i Stockholm, ikke sant? Og Solvej Langekær i deres solsøger, hem de har deroppe i Sverige, ikke sant? Så på mange måder, så gør mennesker hver især så godt de kan. Og derfor tror jeg, at Martinus var fuldstændig tryg ved, nu havde han gjort, hvad han kunne, og han skulle. Han havde sørget for selv, at det kom ud under titlen Det tredje testamente, og derfor så var han helt rolig ved at kunne roligt lægge sig til at dø. Fulgte du nogle af de økonomiske problemer, han havde sådan fra tid til anden? Ja, han havde jo økonomiske problemer lige fra starten. Det fortæller han jo om, at han ikke engang havde til sporensbilletten ud til hvad var det, han hed? Nibelvang. Nej, ikke Nibelvang. Den anden, det er i Ordrup. Ja, det var ham, der betalte for den første udgave. Ja, det var der, hvor han første gang kom ud og viste sine symboler og forklarede der. Og det var en mand der, som var antroposof, og som, det kommer nok navnet om lidt. Han kom for sent simpelthen. Hvorfor? Han kom for sent, fordi han måtte gå. Nej, han kom slet ikke. Og så siger denne her mand til en af sine bekendte, som jo Martinus også kendte, og så siger han til, det var en dame der, og han siger, jamen hvordan kan det være, at Martinus ikke kommer her? Han plejer jo at komme søndag eftermiddag. Nej, men det er nok, fordi han ikke har råd til sporvognen til, og det havde Martinus ikke. Og så blev han klar over Martinus økonomiske situation, og så hjalp han Martinus. Nibelvang havde jo lånt Martinus 5.000 kroner, og det var mange penge dengang. Nu var Nibelvang blevet arbejdsløs, og så måtte Martinus tilbage og tjene sine penge på evigheden, på mejerienheden. Men ham der, det kommer nok navnet, han betalte så Nibelvang de 5.000 kroner, og så hjalp han Martinus på forskellige måder der. Og så kom der også flere mennesker, der hjalp Martinus økonomisk, og så kunne han igen slippe sit arbejde på enigheden. Så jo,
Martinus var helt tryg ved, at det og den økonomiske situation, det kan man da godt sige, i hvert fald, at sådan en mand som Sam Sinclersen har jo været en utrolig støtte for Martinus økonomisk. For tit var det sådan, at de ikke havde penge til terminen, og så ved terminstid, så måtte Martinus over til Sam Sinclersen og så låne 40 eller 45.000 eller sådan et eller andet. Og det var store beløb dengang for at få betalt terminregningerne. Så jo, det har været meget stramt hele vejen igennem. Og det var først på Martinus aller sidste år, at det blev, at det blev bedre. Og der sad vi en gang på, op på Villa Rosenberg udenfor og drak te en sommer der, og så kommer, det var, jeg tror, det var Ville Kodfor, der kom ud, og så sagde jeg, der er telefon der, det er revisoren, der siger, der er en mand, der vil give en million. Og så siger man, det var da dejligt. Martinus havde sagt i forhånd, vi får snart penge. Ja, der kommer snart penge. Så var man, så jamen, det var da dejligt, siger Martinus. Jamen, der er en betingelse, det skulle gå igennem den her, det var Hannemanns fond, den der hed M-fonden. Og så siger Martinus, så skal vi ikke have den. Det var han meget bedre. Jeg har man klar over, at man skal ikke have en anden bestyrelse til at regulere pengetilstrømningen til instituttet. Så det ville han ikke have. Og det skal altså meget til at sige nej til en million. Men det gjorde han i hvert fald. Og senere, så sagde han, det kan jeg da godt fortælle. Så senere så, en aften, eller en dag vi sad og drak te deroppe hos Martinus, så siger han til mig, Ib Sterritzer har ikke kunnet forklare Hannemann, hvorfor jeg ikke vil have pengene via hans fond. Og så siger jeg, det kunne jeg da forklare ham på 5 minutter. Så skulle du gøre det, siger han så. Så tog jeg frakken på og kørte over og mødte Hannemann. Han var ved at stille sin bil ind og sagde, om jeg måtte have en samtale med ham. Jo, vil jeg gerne. Og så prøvede jeg at forklare ham det, men det er klart, han var jo afvisende. Han siger, jamen, de kan nok forstå, siger han så. Når han nu gerne vil betale netop gennem den fond her, så kan de nok forstå, så kan jeg jo ikke sige nej til det. Og sådan noget. Så han siger, så kom jeg hjem igen, så skrev jeg brev til ham og forklarede ham igen, at sådan, at, hvordan det var, og Martinus så på det. Og så blev der noget korrespondance frem og tilbage, og til sidst så har han er man jo indviet, den mand i Aarhus, Stilsen, i at der var vanskeligheder med det der, og måske sendt kopier af mine breve, det ved jeg ikke. Men til sidst så skrev den her mand til Martinus, at forklarede Martinus til ham, at gerne give de penge der gennem andet. Så skrev Martinus tilbage, at jeg hverken kan eller vil modtage pengene igennem Hannemanns fond. Men hvis de alligevel vil støtte min sag, så kan de henvende dem til vores revisor. Og så næste morgen, der ringede manden til revisoren, og så sagde han, at vi gerne komme med de penge der til direkte. Så, men Martinus fik jo først nogle penge til sidst her. Men han har altid haft, hvad han skulle bruge, og lige akkurat til dagen og vejen. Og han har altid levet beskedent og ønskede slet ikke at samle penge op, og ønskede heller ikke, at hans sag skulle samle penge op. Og han sagde, at det bliver en velhavende sag med tiden, men han sagde, at vi skal ikke samle en formue til senere hen, vi får, hvad vi skal bruge efterhånden. Det var hans holdning. Så han hvilede altid trygt i forsynet? Altid, ja. Han var hvilede fuldstændig i forsynet. Og det synes jeg selv, jeg kommer til her på mine gamle dage virkelig at føle, at man kan bare slappe af, fordi altså man behøver ikke at være så... De ting, man virkelig har brug for, det skal man nok få. Så. Tage, jeg skal spørge dig til allersidst, og det er selvfølgelig et meget stort spørgsmål, men hvad har kendskabet til Martinus' værk betydet i dit liv? Hvad det har? Hvad har kendskabet til Martinus' værk betydet i dit liv? På mit liv? Ja. Ja, det har betydet det hele, sådan set. For det var, som jeg sagde i begyndelsen der, at jeg havde et ønske om at høre, hvad Jesus sagde direkte. Og nu har jeg hørt det ikke alene, hvad
på at forklare alle disse Jesus-sætninger, altså disse store kernesætninger, der står i Bibelen, dem har jeg fået forklaret, og jeg har fået meget mere, end min hjerne kan rumme. Og derfor så, men jeg har fået så meget, at der er blevet en linje i ens liv, fordi man kan se, hvad vej udviklingen går, og man ved hele, så det betyder i virkeligheden det hele, det her, at man ved, hvad der er fortid, og hvad der er fremtid, og hvad der er ret at gøre, og hvad der er forkert at gøre, og så altså, det er en kolossal vejledning. Det er et kompas, som kan fuldstændig rette, som man kan rette sig ind efter. Så altså, det uden Martinus, der ville man være yderst primitiv, synes jeg. Det er så, jo, og det er det, hvis man tager Martinus væk fra Per Brugs Jensen, og tager Martinus væk fra Rolf Elving, og tager det væk fra Tage Buchanan, så er der ikke meget tilbage. Det er der ikke. Så jo, det betyder det hele. Det gør det altså. Det fylder ens liv. Og det kan godt være, at jeg forekommer nogle mennesker at være temmelig fanatisk, men jeg mener, når man er kommet til at møde en person som Martinus, som, og kunne jeg ikke andet end altså gå i hælene på ham og altså være optaget af det, og hvor man kunne så godt man altså hjælpe der, hvor man så godt man kunne. Så det er blind mit liv, det er det. Alt det andet der, det var kun for at få mad i munden, altså man, det jeg ellers har foretaget mig. Nu har du passeret de 93. Tænker du på, hvad du egentlig skal lave i dit næste liv? Ja, jeg tror, at jeg skal holde mig til de meget beskedne stillinger. Det har jeg også gjort i dette liv. Og jeg tror, jeg skal holde mig. Jeg har tænkt på sådan noget som sygeplejerske. Det ville være udmærket. Det ser jeg meget af her. Den hjælp, vi får her. Og vi har været meget på hospitaler og alt det der. Og jeg kan se, jeg tror, det vil være en udmærket uddannelse. Og jeg tror, at i næste liv, de næste her, de næste inkarnationer, det bliver meget vanskelige. Fordi hvis man nu skal gå efter Johannes åbenbaring, og altså som Martinus jo alligevel, og selvfølgelig når han siger, der bliver en tredeling. Der bliver en tredjedel af jordens befolkning, der bliver udryddet. Der bliver en tredje, der bliver lemlæstet og psykisk ødelagt. Ikke sandt? Og så bliver der en tredjedel, der bliver nogenlunde altså friskere, som er modtagelige for de her tanker og alt det der. Det betyder, at den tredjedel, der bliver, eller de to tredjedel, der bliver der bliver den ene tredjedel, kommer til at tage den anden til. Altså vi kommer til at uddanne os i næstekærlighed. Og derfor tror jeg, det var et godt, meget godt sted at begynde med at blive sygeplejerske og tage sig af andre mennesker og komme på nær hold. Og denne gang, der har jeg nemlig været isoleret fra mennesker på den måde. Jeg har siddet med tykke bøger og papirer og det hele, ikke sant, og alt det der. Med revisioner, med bankvæsen og kontorarbejde og alt det der, ikke sant. Og så har man været isoleret sig fra anden disse kolleger, ikke sant. Men altså, med sygeplejegærningen, der kommer man tæt på mennesker og lærer mennesker at kende, ikke sant? Og man får udviklet sig selv, fordi man bliver nødt til at opføre sig ordentligt, når man skal hjælpe mennesker. Så jeg tror, det er en udmærket del, men det er altså i øjeblikket noget, jeg kunne tænke mig. Men det ved jeg ikke, hvordan. Og så er det med sygeplejegærningen, den kan jo altså godt bruges til at gå videre. Så hvis man har nogle andre evner og talenter, så kan det jo godt være, at man kan bygge videre på det. Men det ved man altså ikke nu, og man må begynde et eller andet sted. Og jeg tror, det var godt at begynde et sted. Ja. Tage, du skal have hjertelig tak for vores samtale. Ja, det er mig, der takker. Jeg er altid glad for at tale om disse ting. Ja, tusind tak, Tage. Tusind tak. Ja, det. Er der noget, du synes, jeg skal spørge Tage om, som vi har, som jeg har glemt? Nej, jeg
jeg synes, vi har været så meget godt rundt med det hele. Det er så fantastisk. Altså, der var måske... hvem var det, der fortalte os om... Var det Tage, der havde været inde og fjernet? Der var nogle personlige ting og sådan noget. Med. Nå, det var i sagen med Gerner Larsson i sin tid. Ja. Hvor man... Ja, det var nogen, der fortalte det, at man havde fjernet nogle ting. Og var det op fra Villa Rosenberg noget belastende materiale eller et eller andet? Nå. Det kan jeg ikke huske. Men må det ikke det er den der Misha-sag, du tænker på? Nej. Er det rigtigt, at hvad siger du? Jeg synes, jeg hører nogen derude. Nå. Okay. Ja. Jeg vil bare lige spørge, er det rigtigt, at Martinus havde bedt dig om at brænde nogle breve engang? Nogle personlige breve? Ja. Nå, okay. Jamen, det synes jeg bare, hvis du havde... Det er rigtigt nok. Og det har jeg desværre ikke fået lov til at gøre. Ja, pas på. Okay, der står bare lige en lampe her. Hej. Okay, vi er bare lige gang med interview. Vi er færdige lige om... Lige, ja. Vil du godt komme ind? Nej, vi venter bare udenfor. Ja. Okay, så skal jeg se. Okay, bort kører. Tage, du blev engang bedt om at brænde nogle breve til Martinus. Ja. Hvorfor skulle de brændes? Ja, det ved jeg ikke. Jeg mener, at det er nogle breve, altså privat indhold, at Martinus ikke ønskede, at offentligheden eller altså senere skulle få indblik i det. Det er mit indtryk. Og jeg har jo aldrig spurgt om meget, men jeg fik jo ikke gjort det, mens jeg levede. Og det fortryder jeg nu bagefter, at jeg ikke sagde, jamen altså, hvis de skal brændes, kan vi så ikke brænde dem med det samme? Men det gjorde jeg ikke. Det var først, da han var død, så spurgte jeg Misha, om jeg kunne få de breve der. Der var de to brevpakker, jeg vidste, hvor nøjagtigt det var. Og det kunne jeg jo ikke, det kunne jeg ikke få. Så henvendte jeg mig til Grete Brinkhardt, der var formand. Og så ville hun udvirke, at jeg fik dem. Men så opdagede hun, at han stod og kopierede de her breve, som skulle brænde. Og så fik hun stoppet det, og så tog rådet sig af det, og så har de beholdt brevene, og jeg har skrevet til dem, og flere gange har jeg altså forsøgt at få dem, men det har været ganske umuligt. De har hele tiden afvist mig. Jeg kan godt sige, at på en måde så håber jeg, at der kommer et råd, som jeg kan tale med, og som vil være forstående overfor, at jeg får disse breve. Det var til Gerner Larsson, og det var til Per Brug Jensen, de der breve. Altså breve, som Martinus har skrevet? Som Martinus har skrevet til dem, ikke sandt? Og formodentlig også breve, som han har fået fra de to personer der. Altså en personlig korrespondance der, og den synes han, at den skulle væk. Men det er den altså ikke kommet. Men Gerners breve, de er væk. For der sagde Grete Brinkhardt, der var ikke noget andet end ganske betydningsløst papir. Men det tror jeg ikke på. Det må være Misha, der har fået dem til at forsvinde. Det ved jeg ikke hvor. Men altså, de var der ikke. Og de andre, de bliver gemt det der med Per Brug Jensen. Og dem vil de så brænde. Og det sagde jeg til dem. Altså må i hvert fald brænde dem, når Per Brug Jensen ikke har mere. Men altså, det er en rigtig kedelig historie, men den er rigtig nok, det er den. Så, og der er mange detaljer i den, men altså, jeg har prøvet at få den udleveret, men aldrig kunne få det. Og jeg har også spurgt nye råd her, men de vil heller ikke give mig det. Så. Men jeg håber, at på et eller andet tidspunkt, at så når jeg at få dem og få det brændt og sådan. Det, der er tilbage, er det i hvert fald. Og så følge Martinus' ønske på den måde der. Ja. Jo, det var hans ønske, og det ville jeg gerne opfylde. Men det vil sige, at i øjeblikket ligger de altså i boksen på... Det ligger i boksen der, ja. Og det har en påtegning om, at det skal brændes, når Per Brug Jensen ikke er her mere. Så. Men det er i grunden kedeligt, at det er kommet ud, fordi det skulle aldrig nogensinde være kommet ud. Det var netop det, der var Martinus' idé med at få det brændt, ikke sandt? Så nu... Netop fordi de gemmer dem, ikke sandt, så bliver det blæst op til en historie der, ikke sandt? Og det synes jeg er kedeligt, fordi Martinus ville jo egentlig gerne have det af alt. Han sagde, alt hvad vi laver, skal kunne tåle dagens lys.
Og det er ikke fordi, jeg tror, at han er, at i breven er noget, som ikke kan tåle dagens lys. Men der er jo ting, der er så private, som man synes, at det skal andre ikke rodes ind i. Så. Men altså, sådan står desværre den sag der. Ligger der skrifter fra Martinus? Den er. Jo, det kunne jeg måske. De kunne da også komme ind. Nej, vi er jo færdige. Vi er færdige. Vi behøver heller ikke mere. Vil du spørge mere? Nej, det vil jeg ikke. Det er jo fedt nok. Nu tager jeg lige mikrofonen. Ja. Ja, så... Tusind mange tak, fordi du var med. For det. Ja, det var jeg glad for at møde jer. Ja, men jeg synes, det blev godt. Det synes jeg. Så. Ja, det er dejligt. Det er godt, at vi er dejligt. Hvad laver I? Ja, vi laver lidt optagelser af det her med jeg fortæller noget om Martinus. Ja. Og jeg har ikke mødt Martinus derfra, helt fra 1936-37. Og det er der nogen, der gerne vil vide om, hvordan jeg har tænkt på det, og hvad jeg har lært af det, og sådan noget.